Mit navn er Thomas Søndergaard, og jeg laver en lille video her, hvor jeg giver jer respons på den her program, som kører, hvor jeg blandt andet er med i, som hedder Med Gud mod Darwin. Og nu har jeg kun set programmet en gang, så jeg vil ikke ligesom gå i detalje med de forskellige ting, men der er lige noget, jeg vil fremhæve i forbindelse med den her udsendelse. For det første, så hedder den Med Gud mod Darwin. Og sådan som det bliver lagt frem også på hjemmesiden, det jeres hjemmeside, det er, at der er religiøse fundamentalister, hvor jeg er en af dem, som kæmper imod videnskaben. Og faktisk er bare det en løgn, eller en misforståelse. Jeg kæmper ikke imod videnskaben. Jeg kæmper imod løgn, og jeg kæmper imod bedrag, og jeg kæmper imod satans forførelse, som er i vores land. Ja, jeg er fundamentalist. Jeg tror på Bibelen som fundament. Men jeg har ikke problemer med videnskaben. Tværtimod. Den måde, det bliver fremlagt på, så ser man nogle videnskabsfolk, som stiller sig frem og giver deres belæg for evolution, og ligesom taler som om evolution er sand og bevist. Men faktisk kunne man lave en tilsvarende program, som her Med videnskaben mod Darwin. Fordi der er en masse af videnskabsfolk, som er imod Darwin, og man kunne faktisk have fundet andre videnskabsfolk, end lige dem, som kom med i programmet her, som sagde det modsatte. Jeg har snakket med en biolog i dag, blandt andet i god halvanden time, og han er biolog, og han underviser på en gymnasium. Og hans indgangsvinkel til det her, det er igennem hans studie som biolog, og igennem hans forskning og undersøgelse. Og han er helt klar på, at evolution, det Big Bang og evolution, makroevolution, som bliver fremstillet i dag, at det er en løgn, og det kan ikke lade sig gøre. Og der er en masse andre folk, man kan tage frem inde på min hjemmeside, oplevejesus.dk. Derude i den ene side under evolution, der har jeg en masse kendte folk, blandt andet ham, der opdagede DNA'en, hvor han går ind og tager afstand fra det, og masse andre folk, som tager afstand for Darwins lære og makroevolution, som vi ser den i dag. Så jeg vil sige, lad være med at lade dig snyde af det her og tro, at det handler om religiøse fundamentalister, som er imod videnskab. Lad være med at tro, at det er en spørgsmål om videnskab kontra tro. Ved du hvad, for mig, så har jeg en tro på Gud. Jeg har oplevet Gud, og jeg lever med Gud. Jesus er min herre og frelser. Men ved du hvad, jeg kunne se, at evolutionen, makroevolutionen var en løgn, før jeg blev religiøs. Før jeg 5. april 95, 9:30 om aftenen, vendte om og fik møde med Gud. Så det er den første ting, jeg vil fremhæve. Så en af de ting, som jeg også vil kigge på, som de var lidt inde på i udsendelsen her med Gud mod Darwin, det er der, hvor at man igen og igen går fejl, og man mixer det hele sammen. Og det er det, som forfører mange mennesker. Det er det her mikro- og makroevolution. Og jeg kan se, at han skrev til mig inde på YouTube her forleden, at det her med mikro- og makroevolution, er der ikke noget, der hedder det her bare evolution. Og som jeg sagde til ham og vil sige til andre, prøv at undersøge tingene lidt mere, prøv at søge lidt på nettet, og I vil blive meget klogere. Darwins finger. Man tog Darwins finger frem i udsendelse som bevis på, at evolutionen var ægte. Og fordi at Darwin han fandt ud af, at de her fingre, de havde forskellige næb, alt efter hvordan de levede, og hvor de levede i forhold til jorden, og hvor meget de levede der i forhold til træerne, og i forhold til omgivelserne. Og prøv at den her form for evolution, den er jo ægte, og den her form for evolution, den er bevist. Og mig eller andre folk vil jo ikke se spørgsmålstegn ved, at evolutionen er ægte på den her måde, at de her fugle, de her fingre har udviklet sig alt efter deres omgivelser. Og på den måde, så er der selvfølgelig en naturlig udvælgelse, en naturlig udvikling, en naturlig selektion, som Darwin siger. Og det sætter jeg ikke spørgsmålstegn ved. Men det de gør, det er, at de kigger på Darwins fingre, og så kigger de på aber og mennesker, og encelleorganismer og mennesker. Og prøv at høre, det har jo ikke noget med hinanden at gøre på den måde. Fordi der er en form for udvikling, der er en form for evolution, en mikroevolution, som man ser i Darwins fingre. Man ved også i dag for eksempel, at hunde, de går tilbage til prærieulven og går tilbage til ulven. Så ulven er ligesom grundformen, og ud for ulven har vi hundene,
og forskellige racer af hunde i dag. Men når der sker den her form for udvikling, for evolution, så ser man, at evolutionskæden den mister information hver gang. Det vil sige, at det går ikke fremad. Der er ingen beviser på det. Der er ingenting, som tyder på, at noget kan udvikle sig i en positiv retning. Der er en grundform, og ud fra den her grundform, så mister de noget information, eller udvikler sig inden for en vis niveau. Og så derefter, så stopper det. Det kan ikke gå mere. Og på samme måde er der en grundform med forskellige grundformer af fugle, hvor Gud han skabte dem art for art. Og ud fra den her fugleart, man kan tage en af fuglearten, så kommer den der, så kommer den der, så kommer den der, så kommer den der. Så den form for evolution er rigtig. Men det de gør af fejl i den her program med Gud mod Darwin, det er, at de kigger på mikroevolution, tager nogle beviser frem, som er bevis inden for mikroevolution, og så siger de, se her, vi har beviser, at mennesker stammer fra aberne. Men prøv at det er tåbeligt. Det er enormt tåbeligt, det hænger ikke sammen. En anden ting, som de laver, og lidt fejl derinde, som jeg mener er lidt en grineren, det er, at de taler om simpelt liv. Hvordan at vi mennesker, unikt som vi er, os er opstået for simpelt liv. Men prøv at faktisk, så findes der ikke noget, som her simpelt liv. Liv er ikke simpelt. Uanset hvor simpelt du vil gøre det. Darwin, dengang han kom med arters oprindelse, for 160 år siden, så troede Darwin, at for eksempel af encellede organismer, at det var en form for proteinmasse. Men i dag så ved vi jo, at sådan noget simpelt encellede organismer ikke er simpelt, det er unik. Og inde på min hjemmeside oplevejesus.dk under videoer på engelsk, der har jeg en video, hvor du kan se, hvordan de her organismer, de fungerer. Blandt andet sådan noget som bakterierne Fragel, hvordan motoren den kører rundt, og hvordan tingene udvikler sig. Jeg har stadigvæk 2 spørgsmål, og dig som ser den her video, vil du godt hjælpe mig med at give mig nogle beviser. De 2 ting, jeg gerne vil have bevist, det er, hvor kommer materie fra? Hvor kommer al materie fra? Al grundstof? Hvor kommer masse fra? Hvor kommer det fra? Det er det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål det er, hvordan opstår livet? Hvor kommer liv fra? Hvor kommer information fra? Det er 2 af de ting, jeg gerne vil. Fordi at igen, som man så i programmet, så stod jeg blandt andet med den her en overgang, det er Sten Stensen. Hvordan jeg sagde, at ifølge evolution stammer vi ikke fra aber, vi stammer fra sten. Og bror, vi kan jo godt sige, hvordan kan herresten og frusten parre sig? Og hvem bestemmer, hvad der er herresten og frusten? Bror, når vi går ned i det her, så kan vi godt se, at det her, det kan ikke lade sig gøre. Men bror her, evolution, the Big Bang, siger altså ud for noget, der er dødt, kom liv. Og der er ikke simpelt liv, der er liv. Og en celle er ikke simpel. Selvom det er en encelle levende organismer, er det ikke simpelt. Så hvordan kan noget, der er dødt, få information, få liv? Fordi materie, i sten er jo ikke information i sig selv. I den kamera, som filmer mig lige nu, kameraet, der er jo ikke information i kameraet. Det kræver en intelligent person at putte noget information i. Så hvor kommer informationen fra? Hvor kommer livet fra? Jeg vil sige, at Gud han har skabt det. Men prøv at høre, 150.000 mennesker dør hver eneste dag. Det er 55 millioner mennesker, som kommer til at dø i år. Ved at du kommer til at dø en dag. Om du tror på Gud eller ikke tror på Gud, så kommer du til at stå til regnskab for dine handlinger. Så lad være med at tro på en løgn og en bedrag, at der ikke er en Gud. Men vend om og tag imod tilgivelse. Jesus døde for dig for at tilgive dig, din søn. Han opstod igen, han besejrede døden, og han lever i dag. 5. april 95, 9:30 om aftenen, erkendte jeg det, sagde Jesus, jeg erkender dig som min herre frelser. Jeg erkender, at jeg er syndet, frels mig, tilgiv mig. Og det gjorde han. Og jeg fik lov til at opleve Gud, og han er virkelig i dag. Så det her, det er jo lidt respons på video med Gud mod Darwin. Kig omkring på hjemmesiden. Tænk over det her. Det gælder liv og død. Gud velsigne dig.